overraskelserne. Der, hvor virkeligheden bliver overvirkelig. Der, hvor overvirkeligheden bliver virkelig. Hvis man som jeg ser rigtig mange film, så tror jeg for eksempel godt, man kan se et slør af det samfund, som vi ellers har så svært ved at se. Det, vi lever i. Og det vil sige, at det højst sandsynligt fortæller, at der ligger noget heftigt i vores samfund, som vi ikke lægger mærke til. Som jeg nok måtte mene, er en diskussion, man måske overordnet kunne begynde at kigge på. Tales er jo en fortælling. Jeg vil nok sige, at der er rigtig mange fortællinger her, som går i alle mulige retninger. Altså flere gange er jeg virkelig blevet berørt, følelsesmæssigt, men også intellektuelt. Så jeg synes, man skal gå efter det hele, fordi alt er gaver. Altså, vi er så forkælet i den vestlige verden, men hver eneste gang et menneske sætter sig ned for at lave noget til nogle andre mennesker, så er det sgu da en gave. Hallo. Hallo. Hallo.